Jamen, jeg har valgt at lave torsk bagt i saltdej med olivenolie, blanket og slikporer. Først skal torsken renses for blod og andet indmad. Halen klippes fra, hovedet skæres af, finner klippes til, og for at undgå så få ben som muligt, klippes bugen også op. Og ved saltdejen er det væsentligt, at man starter med de tørre ting først, det vil sige mel ned i skålen, derefter salt og til sidst vand. Væsentligt er det jo ikke at komme alt vand i på én gang, da det er noget nemmere at tilføre end at fjerne det fra selve dejen. I det her tilfælde er det væsentligt, at man bruger en fin salt, da den optages i dejen væsentligt lettere end en grov salt. Så kan man begynde at rulle dejen ud, efter den er klar. Bunden skal cirka være 2 cm høj og udrulles, så den er lidt længere end fisken, så der er plads til at forsegle toppen, når den kommer på. Efter dejen er rullet ud, så kan man vælge at lægge rosmarin eller timian i bunden. Det gør så, at salten ikke trænger ind i fisken under tilberedning. Før toppen skal lægges på, skal der pensles godt med æggeblomme på bunden. Efter dejen er kommet på, kan man ved fordel benytte sig af en gaffel eller finger og presse bund og top sammen. Der må under ingen omstændigheder være huller eller sprækker i dejen. Det er meget væsentligt, at dejen lukkes hermetisk. Efter det er gjort, skal hele aggregatet eller fisken så pensles igen med æggeblomme, sådan så overfladen fremstår flot og præsentabel. Når fisken kommer ind, så er det selvfølgelig alt afgørende, at den holder de her 1,5 kilo i vægt. Men alt efter, hvornår fisken er fanget, kan den svinge i omkring 5 minutter. Men mellem 25-30 minutter i 195 grader. Når fisken så er færdig, skal den have lov til at stå og trække i 5 minutter, før låget pilles af og fisken serveres. Sideløbende med, at fisken står i ovnen og er ved at bage færdigt, kan der påbegyndes at lave olivenolieblanketsauce, hvor man tager en normal glasblender, blender æggeblommen og hele æg sammen, tilsætter salt og peber, og mens det står og blender, kan man sætte fong og olivenolie over i hver sin gryde. Fongen skal gerne koge, hvorimod olivenolie maks må blive omkring 80 grader, for ellers så kan den fremkalde nogle bitterstoffer, man ikke ønsker at have med i saucen. Når æggeblommen og æggene er blendet godt sammen, tilsættes først den varme fiskefong, og den skal gerne være kogende, når den kommer ned. Derigennem opnår man en legering af æggeblommer og æggene. Før serveringen tilsmages den med salt, peber og citronsaft. Efter skal den hældes på en gryde, og må under ingen omstændigheder koge efterfølgende. Man kan bruge en stavblender lige til at samle den, hvis den ligner, den er lidt lige ved at skille. Og hvis den er skilt lidt mere, kan man tilsætte lidt koldt vand, mens man blender, og så kan man i 9 ud af 10 gange redde saucen. Beurre-montéen laves ved, at man først kommer vand i en gryde, derefter smør, så salt og peber, og det må gerne koge. Og man vil sådan stille og roligt se, at smør og vand begynder at emulgere, så har man nået det helt rigtige punkt på beurre-montéen. Så kan porerne komme i, og så skal de faktisk bare småsimre i 10-15 minutter. Dem jeg har valgt at bruge, det er vinterporer, som er en lidt tyndere udgave af de normale porer, som man kan købe i supermarkederne. Og det skal jo så gerne tilpasses med, at fisken så i det her tilfælde har 10 minutter tilbage og 5 minutters trækketid, så kan det hele serveres dejligt og varmt. Ved serveringen vil jeg anbefale, at man lægger et par slikporer på tallerkenen, og så løfter nogle stykker af den saltbagte torsk over på porerne, og til sidst dækker den med olivenolie og blanketten. God appetit!